Står der mangler billige og sikre FIFA 15 coins, så tjek efifaultimatecoins.com ud. Der er link nede i beskrivelsen. Det vil jeg helt gerne. Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen til en ny serie. Endelig bliver det altså tid til noget nyt på min kanal. Og det er altså en squadbuilderserie, som jeg kalder Budget Builders. Så ja. Den ene jeg går ud på lige hurtigt for at sige, det er at, jeg ved, hold eller spillere koster generelt mange coins nu og sådan noget, mange spillere overpriced og sådan noget der, og derfor tænkte jeg, at det kunne være fedt at lave en lille squadbuilderserie, hvor jeg rent faktisk prøver at bruge nogle lidt billigere spillere og sætte nogle billige hold sammen, som I alle sammen kan bruge og vise jer, og fortsætte til jer. Så vi går altså i gang med første squad her, som er en 4-1-2, en 2-formation. Så ja, de her hold her kommer til at være som sagt rimelig billige og noget som I kan, noget som I kan ligesom forholde jer til, noget I, de fleste af jer kan, eller har råd til i hvert fald. Så ja. Her starter vi med på mål at have Begovic, som er nok en af de vildeste målmænd, jeg har prøvet indtil videre i FIFA 15. Jeg skulle egentlig bare bruge en lidt billigere målmand for mine, jeg er på mål her, og der var Begovic altså rigtig god at have. Så ham kan jeg rigtig godt foreslå at bruge. Han tog hvad lige det han skulle og mere til. Rigtig rigtig god. Og på centerback har vi altså Terry her. Kunne selvfølgelig også tage Gary Cahill, men han kostede 13k, og det tænkte jeg, det var måske lige lidt for dyrt. Og Terry var faktisk meget bedre end jeg havde forventet. Jeg troede han ville være lidt dårlig på grund af sin pace eller noget, men han var faktisk rigtig rigtig god. Specielt ved siden af Nastasic her, som har så 77 pace og rigtig god forsvar der også. Han gjorde det godt sammen med Terry i hvert fald, synes jeg. Jeg synes det gjorde et godt makkerpar der. Og på højreback har vi altså Sonja. Så faktisk gjorde det også overraskende godt for mig, der ville jeg også have haft Zabaleta, men han var også for dyr, så derfor tænkte jeg sådan, ja, han var faktisk rimelig god at have der, og man kunne stole på ham i hvert fald. Og så har vi altså Karnar Erkin her, fuldstændig vanvittig venstreback, altså hurtig, god forsvar, godt, altså god strength og det hele, han kan der også skyde og god aflevering og sådan noget, altså totalt god allround spiller og rigtig, rigtig, rigtig god at have dernede på venstrebakken. Jeg kunne rigtig godt lide at bruge ham i hvert fald. Og på CDM har vi Matic, som jeg synes er meget bedre i FIFA 15, end han var i FIFA 14. Selv FIFA 14 var han rigtig god, men i FIFA 15, der er han virkelig, virkelig, virkelig god. God solid at have dernede. Han vinder alle duellerne i luften og nede på banen og det hele. Han har styr på det hele. Og for at linke op med ham, der har vi altså Tosic på højre midt her. Jeg ved ikke helt, om jeg var skuffet med ham eller noget, men jeg så ikke så meget til ham i kampene. Han var der ikke så meget, jeg fik ikke rigtig prøvet nogle skud med ham og sådan noget. Han var ikke dårlig, jeg fik bare ikke prøvet det maksimale med ham, så ja. Sådan er det selvfølgelig. Men han var fint nok at have der. På venstre ving, eller på venstre midt, har vi altså Sav her. Som jeg faktisk synes var rigtig, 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 rigtig god at have på venstre midt, selvom han egentlig måske passer mest til en angriberrolle. Men han var faktisk rigtig, rigtig god at have der. God til at komme ned i banen, samle op og selv løbe op og skabe nogle chancer. Det kunne jeg rigtig godt lide at bruge ham der i hvert fald. På offensiv midt, der har vi Musa her. Rigtig god at have også. Altså han falder lidt ned i banen, så kan man lige få det med ham. Enten lave lidt skills, bare løbe eller bare tage et skud med ham. Han var rigtig, rigtig, rigtig god ned på offensiv midtpladsen. Det havde jeg faktisk slet ikke forventet af ham. Men han viser faktisk at blive en af de vigtigste spillere i hele mit opspil. Og på angriber har vi altså Dumbia her, som jeg faktisk bare meget skuffet over. Altså godt nok 8 kampe og 10 assist i, eller 8 mål og 10 assist i 11 kampe, kan man selvfølgelig ikke tage fejl. Jeg er rigtig god spiller, men jeg havde forventet mere af ham for 11k. Ikke lige fra en af mine yndlingsangriber, men han var god, det skal jeg ikke tage fra ham. Men 11k vær, måske ikke. Så kan jeg bedre lige MNK, som er ved siden af. MNK. Angriberen der, fuldstændig vanvittig. 11 kampe, 18 mål, 3 assist. Han kan det hele. Heading, skud, hurtighed, strength, drible, han kan alt. Også lægge op til målen da. Fuldstændig vanvittig. Elsker at lave en roulette med ham eller sådan noget. Bare løbe igennem forsvaret. Altså, der var ingen, der kunne stoppe ham. Det var helt sindssygt. Fuldstændig vanvittig spiller, efter min mening. Og helt klart en af, måske endda min yndlingsangriber af alle angriberne i hele FIFA 15 indtil videre. Men han var, ja, hvad kunne man ellers forvente af min IK? Fuldstændig vanvittig spiller, så ja. Det var sådan set det. For den squadbuilder, sådan her ser jeg holdt ud. Altså, og ja, om jeg kan anbefale hold, det kan jeg 100%. Hold koster vist 40k, mener jeg, så det er noget, de fleste af jer burde have råd til i hvert fald. Men jeg kan rigtig godt lide at spille med hold, og det indtil videre er det bedste hold, jeg har spillet med i hele FIFA 15. Det vil jeg gerne gå så langt at sige. Så ja, nu kommer der bare nogle mål, I skal sidde og nyde, og ellers er det gerne at sige, tusind tak fordi I er med alle sammen.
Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.